Hej, mit navn er Kenneth Sørensen, og velkommen til tweak.dk. Først og fremmest så beklager jeg, hvis jeg kluder rundt i en hel masse, men klokken den er lige nu 20 minutter i 5. Og det er altså om natten eller morgenen, om du vil. Men der skulle nogle bundkort på bordet til, at Z97 det kom frem. Så jeg har siddet her hele aften og natten og knoklet igennem for at få bundkortene her klar til jer. Så endnu en gang, det beklager jeg meget. Men vi skal selvfølgelig også have set på et bundkort. Og det kommer denne gang fra ingen ringer end MSI og er deres Z97 Gaming 7. Bundkortet her, det er, som du kan se herover, et ATX bundkort. Og det kan altså også prale nogle rimelig fede features. Men det vender vi selvfølgelig lidt nærmere tilbage til. Bundkortet det er med røde og sorte heatsinks, som efterhånden er ved at være standard, men jeg må faktisk sige, at bundkortet her, det tiltaler mig faktisk rigtig, rigtig meget, til trods for, at jeg normalvis ikke er så meget til sorte og røde bundkort, fordi det ligner alle andre. Men de skiller sig altså lidt ud fra mængden, vil jeg sige. Og det er jo kun en god ting. Så min udtalelse fra vores Asus review, den trækker jeg en lille smule tilbage igen og siger, at MSI, de kan altså også godt. Så, men skal vi ikke komme i gang med lige at se, hvad der gemmer sig i kassen først, ud over selve bundkortet. Så kan jeg lige se, at jeg havde glemt en ting her. Der er først og fremmest en user's guide. Så har vi et lille certifikat ting her, der viser, at bundkortet det er blevet valideret, og så står der nogle scores herpå, simpelthen som beviser, at alle de tests de er blevet kørt igennem, og de virker. Så det er altså en rigtig god indikator for, at hvis der er noget galt med dit system, når du får et bundkort fra MSI, som det her i hvert fald, at så er det altså ikke bundkortet, der er noget galt med, hvis systemet ikke vil boot op. Der kan selvfølgelig være sket nogle ting under fragt, men i hvert fald det her, det eliminerer det lidt. Så har vi et I.O. shield. Her er en driver DVD og en utility DVD. Så har vi en quick installation guide. Vi har et lille ark med nogle klistermærker, der kan indikere, hvad for en harddisk, der sidder i hvad for en SATA-port. Her en software og application guide, som altså går ind og forklarer lidt nærmere omkring de software, du kan installere på bundkortet. Og så har vi en doorhanger. Så har vi diverse kabler, og så skal jeg lige finde frem til, hvad der er hvad. Yes. Vi har fire SATA-kabler, hvoraf de to af dem de kommer med 90 graders stik. Se, jeg huskede det den her gang. Så sagde jeg ikke 45 graders stik. Så har vi to MSI M-connectors, og det er altså nogle små adaptere til at sætte på frontpanels, headeren og en USB-header. Og så har vi en SLI-bro af den fleksible slags. Vi har nogle readout-kabler, som kan sættes på lige her, og dem kommer vi nærmere ind på. Så har vi en lille strømtyv, som går fra 4-pin Molex og ud til et lille 3-pins-stik. Jeg ikke er helt sikker på, hvad det hedder, men det ligner umiddelbart noget floppy af en art, men jeg mener bare, at der er 4 der på, så jeg ved faktisk ikke helt, hvad den tilslutning den hedder. Men hvad den skal bruges til, det kommer vi ind på lige om lidt. Og sidst, men ikke mindst, så har vi en lille case badge fra MSI selvfølgelig, med deres Gaming Dragon på. Så det er jo faktisk en rigtig, rigtig fin tilbehørspakke, hvor der jo faktisk ikke mangler noget som helst.
Sådan her ser bundkortet ud, når det bliver pakket ud af kassen. Og som du hernede kan se, så er der, som nævnt i vores preview, blevet lavet et nyt design til deres chipset køleprofil. Og en rigtig fed lille feature ved den, det er, at MSI-logoet hernede, det lyser faktisk op i rødt, når der kommer strøm til bundkortet. Og det ser altså kanont godt ud. Heatsinksene op på strømstyringen, de er dog magen til det, de plejer at være på deres Z87 bundkort. Men det synes jeg altså heller ikke, det gør noget, for det ser stadigvæk brandhamrende godt ud. Dertil så har vi jo deres Audio Boost 2, som bygger på Creative Sound Blaster Cinema 2.0. Og den lyder altså også noget kun bedre, end det normalvis gør på en onboard lydchip. Dertil så er der en strip her, som lyser op, når du tænder for systemet, og det ser altså også rigtig, rigtig godt ud. Hvis vi kigger hernede i bunden, så kan vi her se, at der er en on-off switch, en reset-knap og en OC-genie. OC-genien, den kan du selvfølgelig selv gå ind og konfigurere, hvad for et overclock den skal køre op på, når den er trykket ind. Og det har jo vist sig gang på gang på gang og fungerer rigtig, rigtig godt. Dertil så har vi hernede en lille switch, som er labelet Audio Switch 1. Og det den går ind og gør, det er simpelthen, at den sørger for, at der kommer nok power igennem til USB-portene herovre bag på bundkortet, så de stabilt leverer 5 volt, hvis du for eksempel har en DAC sat til. For at gøre det muligt, så har de den her lille adapter, som jeg viste lidt tidligere med 3-pin-stikket her på. Og den sætter simpelthen ned i tilslutningen her. Sidder lige ved siden af switchen. Og så sættes den altså til en 4-pin Molex. Og så sørger det for, at der kommer stabilt 5 volt til USB-portene. Det er faktisk en rigtig, rigtig fed feature, da mange DAC-enheder til computere, som selvfølgelig er USB-drevne, de er altså meget, meget glade for konstant at få 5 volt. Så tommel op til MSI for den inkorporering. Dertil så har vi her en dual BIOS switch, og den er jo som altid rigtig, rigtig god at have, hvis du skulle komme til at lave ged i den ene BIOS, så du ikke kan starte systemet op. Så har du altså altid en backup, og så kan du gå ind og rette den anden BIOS op og simpelthen installere en ny, som så virker igen. Så lige prøve at vende bundkortet lidt. Og så har vi her 8 gange SATA 3.0 porte, altså 6 gigabit i sekundet. En vinklet USB 3.0 header. Og det er altså virkelig, virkelig lækkert at se, at der er så mange, der er begyndt at lave vinklede stik på deres USB header. For det gør det altså noget nemmere med de store fede USB 3.0 kabler, kabinetter, som regel bliver udstyret med. Dertil så har vi her ved siden af USB-headeren en switch mere, og den går simpelthen ind og gør opstarten af systemet lidt langsommere, men til gengæld meget mere stabilt. Og det gør altså, at det er virkelig, virkelig velegnet til LN2-køling, fordi at det altså kræver lidt mere end normalt, når man skal have startet en computer op der, fordi vi er under så sindssyge minusgrader. Altså der er jo nogle gange helt op til minus 200 og endda også højere. Så rigtig fed feature på bundkortet her også, selvom det altså ikke er noget vanvittigt high-end bundkort. Så har vi deres lille post-display, og det er som altid en rigtig, rigtig velkommen feature. Så har vi 24-pin-stikket, og det er selvfølgelig også som det skal være. Så har vi her et lille stik, hvor de readout-kabler, der er fulgt med i pakken, de kan sættes til. Og der kan du simpelthen gå ind og måle diverse volt på bundkortet mere præcist, end du kan se dem i Windows. Så igen, rigtig, rigtig fedt, og det er specielt rigtig, rigtig fedt at have
sammen med den switch her, for det gør altså det noget kun nemmere for ekstrem overklokkerne og overklok på det bundkort her. Hvis vi kigger lige her, og jeg ved godt, det er lidt svært at se, så sidder der en Killer E2200 netværkscontroller lige der. Og den går jo selvfølgelig ind og prioriterer gaming højest, hvis du sidder og kører med andre netværkskrævende applikationer på computeren samtidig. Og det er altså også en rigtig, rigtig velkommen feature, som selvfølgelig også gjorde sig gældende på deres tidligere bundkort. Og som jo faktisk også har vist sig at virke. Så tommel op, MSI, der også. Hvis vi lige prøver at vende tilbage til køleprofileren herop, så kan du her på billedet se, at på enden her, der er der faktisk en lille drage, og det samme det gør sig selvfølgelig gældende på heatsinken herop. Og det er jo ikke noget, man rigtig lægger mærke til, men det beviser altså, at MSI de altså virkelig tænker på de små detaljer også. Så igen, en rigtig, rigtig fed lille feature, selvom den ikke gør noget brugbart. Kigger vi på tilslutningsmulighederne, og jeg beklager, at det er lidt mørkt, men det er rimelig sent lige nu, så har vi, som jeg også har nævnt i previewet, en PS2 mus tastatur combo 2 gange USB 2.0, hele 8 gange USB 3.0 på bagsiden her, en HDMI udgang, en DisplayPort udgang, en HDMI udgang mere, en optisk udgang og Killer E2200 netværkscontrolleren og 7.1 lydsystem herover. Så det er jo faktisk rigtig, rigtig, rigtig fint. Bag på bundkortet, der er der absolut ingenting ud over det, der skal være. Men her får vi et lidt bedre blik på, at PCB'et det er rent faktisk sort og ikke brunt, som man ellers rigtig, rigtig tit ser det. Så det er jo helt bestemt også en positiv ting. Med de mest relevante features på plads, så skal vi selvfølgelig også have benchet bundkortet her, og det har jeg selvfølgelig allerede gjort. Og som du måske har set i en kommentar til vores preview af det, så yder det altså, som ingen anden hidtil har gjort. Og det er selvfølgelig på en rigtig, rigtig positiv måde. Som altid så tester vi i Cinebench, 7-Zip, kompression og dekompression, og sidst men ikke mindst i Luxmark. Og i Cinebench, der scorer det en score på 8,64, og det er altså den hidtil højeste score, vi nogensinde har haft på en LGA 2011-sokkel. Så tommel op! I 7-Zip kompression, der får vi en score, der hedder 21.151, mens vi i dekompression får en score, der hedder 25.909. Og det er altså også nogle rigtig, rigtig pæne scorer. Så igen, tommel op. I Luxmark, her har vi de sidste to gange, vi har testet bundkort, fået en score, der hed 602. Og jeg havde faktisk ikke forventet, at MSI Z97 Gaming 7 det kom over. Men jeg havde selvfølgelig forventet, at det var det samme. Men nej, 606 kom det op på, og det er altså rigtig, rigtig, rigtig flot. Så alt i alt, så er der altså en lille smule ydelse at hente ved at bruge MSI's Z97 gaming bundkort. Men igen, så er det altså ikke nok til, at det er ydelsen, der skal være afgørende for, om du går ud og opgraderer dit bundkort. Med hensyn til features, så er MSI Z97 Gaming 7 ikke nær så featurerigt et bundkort som for eksempel det tidligere Asus Z97 Maximus VII, eller 7 kan man også sige, Ranger bundkort.
Og så alligevel, fordi det her det har altså nogle features, som Asus bundkortet ikke havde. Men specielt lydsystemet på bundkortet hænger jeg mig lidt i på det bundkort her, fordi det har altså ikke de helt vilde features indbygget, udover at det selvfølgelig lyder meget bedre end en normal onboard chip. Men det er selvfølgelig også bedre end ingenting. Så MSI skal selvfølgelig stadigvæk have en tommel op for at sætte en god lydchip på bundkortet. Og så har vi Killers E2200 netværkscontroller herpå, og den har vi jo testet før, og den virker altså rigtig, rigtig godt. Så der er bestemt heller ikke noget at sætte en finger på, for den gør altså det, den skal, og min pengetid den blev faktisk forbedret med noget, der ligner 10-15%. Så det er helt bestemt også positivt. Så har vi USB Audio Power, som var den lille switch og strømtilslutning, der sad ned i bunden af bundkortet. Og det gik simpelthen ind og leverede 5 volt stabilt til nogle af USB-portene herpå. Og det er jo også en rigtig, rigtig fed feature, hvis man er lidt fanatisk med lyd, som der jo er rigtig, rigtig mange, der er. For så kan du altså sætte din egen DAC til, som så får 5 volt stabilt, som rigtig, rigtig mange DACs er rigtig glade for. Så der er bestemt heller ikke noget at sætte en finger på der. En sidste ting, som gør, at du muligvis også går og overvejer det bundkort her, det er, at du får faktisk en licens på et halvt år med til streamingtjenesten XSplit, og de er altså ikke så billige igen, så det er helt bestemt også noget at tænke på, når du skal ud og investere i bundkortet her. Udseendemæssigt, der er der jo bestemt heller ikke noget at komme efter på bundkortet her. Som sagt tidligere, så er jeg lidt træt af at se det sort og røde design, men MSI de skiller sig altså lidt ud fra mængden med deres røde farve, fordi det er faktisk en metallic rød, som glimter på en helt speciel måde, som ser rigtig, rigtig, rigtig fed ud. Så jeg synes faktisk, de slipper rigtig, rigtig, rigtig godt afsted med det. Så alt i alt, så synes jeg faktisk ikke, jeg kan tillade mig andet end at give bundkortet her en score, der hedder 9,5. Og grunden til, at det ikke får 10, det er fordi, at jeg savner lidt flere features herpå i forhold til Asus bundkortet. Men til gengæld så leverer det altså en lidt bedre ydelse end Asus bundkortet, det gør. Så der opvejer det ligesom. Så derfor så kan jeg ikke helt forsvare at give det et 10-tal, men 9,5 og en Great Product Award, det er altså også rimelig godt. Så jeg håber, du har kunne lide at se med, og endnu en gang, jeg beklager, hvis jeg har kludret en hel del rundt i det, men klokken den er, undskyld udtrykket, lort, og jeg er dopet på kaffe og cola og sukker, og hvad har vi ellers for at kan holde mig vågen, og jeg beklager derfor også, at billedet det er lidt mørkt, men det er det bedste, jeg kan præstere nu, så jeg håber, du trods alt har kunne lide at se med, og jeg håber selvfølgelig også, at du vil give vores videoer en tommel op og huske at abonnere på vores kanal. Og så skal du selvfølgelig også huske at tjekke ind på tweak.dk, hvor du kan se graferne til MSI Z97 Gaming 7 og en hel masse andre produkter, og selvfølgelig også anmeldelser fra mine fantastiske kollegaer. Og så skal du selvfølgelig huske at tjekke ind på vores Facebook-side også, og husk også rigtig gerne at dele siden, så der kan komme lidt flere likes dertil. Vi kører pt. En konkurrence om at komme op på 1900 likes, tror jeg det er, og så bliver der altså delt lidt præmier ud. Hvad for nogle præmier, det kan jeg desværre ikke afsløre, men der skal nok komme noget fedt af en eller anden art. Så indtil vi ses igen, kan I have det rigtig godt.